Hej så friends, og velkommen til den her YouTube-kanal. Jeg har ikke spillet de sidste par dage, fordi jeg ikke har... Jeg har ikke haft... Jeg har ikke haft sådan rigtig lyst til at lige lave nogle videoer, og plus så har jeg også været syg lige de andre dage lige her. Ja. Så derfor har jeg ikke lige haft lavet de sidste, og så har jeg jo nemlig også været syg. Så det har været pisse noget. Altså for mig. Så ja. Men så ellers så har jeg bare ikke haft det godt. Jeg er forkølet, jeg er ikke forkølet. Nej, det er jeg. Jeg har jo dåse, nogle gange svimmel, og så sådan i maven. Og det er sgu, eller det, ja. Så, yes. Men det er grunden til, at jeg ikke har lavet så mange, og plus jeg er ikke sådan rigtig god. Jeg er godt ved at starte fra sidste år, ikke også, men man skal lige være bedre til det. Så kommer det kommer på et tidspunkt, bare roligt. Det vil gå i gang. Kan jeg ikke få lov til at gå i gang? Der. Der. Nej! Okay. Nej, det kan man ikke. Ja, så jeg spiller lidt Roblox nu, så jeg må spille min bedstemor, så syg. Jeg er faktisk ret syg. Jeg plejer at være god til parkour, det er jeg fandme også. Kom, der. Han er jo der. Fuck. Hvis der er allerede nogen, der er klar, men også fuck de jo syge. Nej, der var der ingen. Yes. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gør sådan noget. Hvis der var noget til videoen, så smid et like. Subscribe. Skriv lige ned. Jeg skal nok skrive ned i kommentaren om hvorfor jeg ikke har filmet de sidste par dage, og skriv også lige, hvad skal jeg filme næste gang. Så vi ses.